sammen og velkommen til en showcase af mine Pokémon her i Pokémon Go. Nu skal jeg simpelthen se på min Vaporeon, som er i CP 1128. Den simpelthen var min første Pokémon over 1000. Den er jeg rigtig glad for. Jeg kalder den Vape Nation, bare fordi jeg synes det var lidt sjovt. Ja, det. Yes. Så har jeg en Electabuzz, den har jeg ikke rigtig fået navn nu. Den er CP 1022, og det skulle mindes være den bedste, fordi den er Thunderstock, og Thundershock eller Thunderstock, det kan jeg ikke huske, og Thunder. Så den er rimelig god. Så har min Hypno, den er CP 934. Jeg har ikke lige noget Drowsy candy til at kunne power up den lige til 1000, men det prøver jeg lige at få, for jeg har faktisk ikke set den eneste Drowsy siden jeg har fået min Hypno, og det er et par dage siden. Så har jeg min Golbat, som jeg også lige samler candy til, fordi i den næste, altså når der kommer nye Pokémons til, så kan du så evolve Golbat, og jeg kan ikke huske, hvilken du kan evolve den til. Så har jeg også min Fiero her. Altså, det er ikke noget specielt ved den. Så har jeg min Pidgeot, der er heller ikke noget specielt ved den. Men hvis du kunne lide den her video, så husk at smide et like. Og hvis I se flere Pokémon Go videoer, så skriv noget i kommentaren. Hej hej.